Det her det er så modul 3,3 om ionforbindelses egenskaber og fældningsreaktioner. Jeg har valgt at arbejde med ammoniumklorid, som har formlen NH4Cl. Trivialnavnet, altså det vi bare sådan kalder det i daglig tale, er salmiak. Og når man nævner det, så vil det nok allerede her få mange tanker til at gå i retning af lakrids, som vi kan se på billedet her. Og det er altså fordi man blandt andet anvender det som smagsstof i slik. Jeg var lige ude i mit skab og finde en pose lakridser, og i indholdsfortegnelsen der kunne jeg altså også se, at der stod ammoniumklorid. Så det var jo dejligt, at tingene passer sammen. Formlen NH4Cl fortæller os, at en formelenhed den altså består af et atom nitrogen, 4 atomer hydrogen og et kloratom. Navnet fortæller os også, at det altså består af den positive ion ammonium, som har formlen NH4+, en positiv ladning, og den negative kloridion Cl-, altså med en negativ ladning. De to sat sammen giver altså den elektrisk neutrale NH4Cl. Iongitteret, det er altså det vi kan se her. Vi kan også se det på en todimensionel tegning her over NH4Cl. Der er altså vores ene nitrogenatom herinde i midten, så er der vores 4 hydrogenatomer, som med så stor spredning som muligt sidder fast sammen med nitrogen. Og så har vi vores klor herude, klorionen, som jeg ikke helt har kunne finde ud af, hvorfor den ikke sådan rent fysisk og visuelt er bundet sammen med her. Den er altså en del af stoffet, og det kan man også se her, hvor at en formelenhed vil være, hvis man kan prøve at tegne det med musen her. Sådan her. Med de 4 hydrogen og nitrogen og et kloratom her. I øvrigt om ammoniumklorid, så er det altså et fast hvidt stof. Det bruges også medicinsk som et slimløsende middel mod hoste og som et kosttilskud. Det forekommer naturligt i vulkanske regioner, men det er altså også meget effektivt at producere det syntetisk. Nå, her har vi sådan der. Den her smarte side, hvor man også kan se, hvad der sker, når man blander positive og negative ioner og danner salte, måske danner salte. Hvis vi for eksempel tager her en magnesiumion og blander den med en sulfid her, så kan jeg altså se, at væsken i glasset den bliver uklar, og der er altså dannet bundfald, og det betyder, at den er tungt opløselig i vand. Det kan vi se på vores lille skema her. Så skal vi se magnesium, der, og sulfid der, den er tungt opløselig. Der er altså dannet bundfald. Vi kan se, at vi har magnesium i en vandopløsning, sulfid i en vandopløsning, og når vi ser, hvad der bliver dannet her, og på den anden side af reaktionspilen, så er det altså magnesiumsulfid med et lille S bagved, som betyder, at det altså nu er i fast form. Ladningerne her på magnesium 2+, på sulfid 2-, går altså ud på 1, og det bliver derfor også elektrisk neutralt. Hvis vi så for eksempel kigger på skal jeg lige se, om jeg kan finde dem her engang. Hvis vi tager en Cor2-ion, og vi tager en kloridion, den her, og blander dem, det sker altså den er egentlig den samme proces som før, men vi har 2 ioner her, en positiv og en negativ opløst i vand, altså aqua her. På den anden side af reaktionspilen, der har vi dem sat sammen. Men der står altså stadigvæk aqua, og vi har heller ikke set, at der er dannet noget bundfald her i vores glas. Hvis vi går herop og ser vores Cor2-ion her, og vores kloridion, så kan vi også se, at den har et L, og den er altså let opløselig. Så det var jo heldigt, at det hang sammen. Vi kan se, at Cor-ionen her, den har en ladning på 2+, og vores kloridion, den har altså kun en ladning på
1 minus. Derfor skal vi altså bruge 2 af dem, for at den bliver elektrisk neutral. Og det kan vi se her.